Ej, fantastiske mennesker. Og velkommen til AB Studios. Så i dag er jeg træt. Og jeg skal sove hos mig og min farlige fødselsdag i mandags, tror jeg, eller tirsdag, torsdag. Jeg kan ikke huske det, jeg er for træt. Nå, jeg skal lige vælge det her. Det er bare magt. Det skal bare være magt. Lad det være. Jeg skal lige til vise og kigge på mig selv. Der er min bluse i dig. Jeg skal lige tage min bluse. Jeg kan ikke bruge den. Den er våd. Jeg må også... Nå, så må jeg tørre. Og så må jeg finde en bluse til mig. Hvad var det, man mødte? Skal vi ikke lige kigge på huset, okay? Jeg står bare fra et støvsug. Blå planter. Undskyld, jeg har bare gjort kamera mere farverig, sådan mere farveagtigt. Hvad får vi dernede? Altså, dernede. Se. Hvad er det? Vi prøver. Min kår var ellers lilla pink-agtig. Og så en orange-agtig. Og den der, det er ellers pink. Og den der rød. Og den der hvid. Pink. Som den der. Bare grå. Men det er bare mærkeligt, det her farve. Er plat. Nå. Her er køkkenet. Her lader min far mad. Og så her vasker jeg op. Fordi jeg nogle gange vasker op, når min far er lidt træt. Jeg hjælper ham lidt nogle gange. I går hjælper jeg ham. Så kan vi lige se på min værelse. Altså første gang. Det er sgu aldrig. Hey, det er ellers grønt. Dem her. Så er det bare flot. Og den her er ellers pink. Og den her er ellers lilla. Og den her er ellers rød som pis. Og så er det her min værelse. Jeg ved godt, der er lidt rodet. Jeg skal sælge det her. Alt det her. Legetøj. Der er lidt rodet. Der er ikke nogen dyne, fordi jeg sover i min fars værelse. Så skal vi se på den her værelse. Nu skal lige hække. Her sover ingen. Den her er ellers lilla. Den der eller der er så sok. Og det er hamster med, men jeg har ikke nogen hamster. Jeg savner hamster. Se. Det er sådan noget. Jeg tager det i noget. Så. Jeg er vist færdig med video. Jeg tror, jeg er færdig med video, men jeg laver video igen. Senere, okay? Når jeg skal komme hjem, så laver jeg video. Okay? Vi ses! Fjernser. Undskyld, ikke fjernser, men vi ses. Se på min video, for ellers er jeg færdig. Det er bare sjovt.